I det her værksted skal eleverne arbejde med pluspar, altså plusstykker, hvor man lægger to ens tal sammen. De er super at have med sig som en strategi, når man skal arbejde med andre plusstykker. Man starter med at lægge de 18 kort op i 3 rækker med 6 kort i hver række. Her skal børnene snakke om, hvilke kort spillet indeholder, og hvilke opgaver vi allerede kender svaret på. For eksempel så står der 2 plus 2 her, og de fleste børn ved godt, at det giver 4, så den passer altså sammen med den her lige med 4. Her der skal vi have kigget rigtig godt på kortene. Her står der 10 plus 10, og her står der lige med 10. Det er også nogle af de opgaver, vi godt kender. 10 plus 10, den passer sammen med 20. Så vi lige rykke lidt rundt her. Denne her, hvor der står lige med 10, det er jo 2 enstal, altså et pluspar, så den passer sammen med 5 plus 5 her. Sådan her snakker børnene alle kortene igennem, også dem, som kan være lidt svære for nogle børn. For eksempel så står der 7 plus 7, og det er vigtigt, at børnene snakker igennem, så alle ved, at den passer sammen med den her lige med 14. Nu er vi klar til at øve os, så vi skal have blandet kortene og lagt dem op til vendespil. Nu er vi klar til at spille vendespil. Den mundtlige dimension er ret vigtig her, så børnene skal fortælle, hvilke kort de vinder. Jeg prøver lige at vende ind her. Her står der 3 plus 3. Og det er vigtigt, at jeg lige fortæller, at den passer sammen med den, hvor der står lige med 6. Lad os se, om jeg kan finde den. Nej, det kunne jeg desværre ikke. Her står der lige med 12, og den passer sammen med den, hvor der står 6 plus 6. Det her er ikke et stik, så derfor skal jeg vende den tilbage. Lad mig lige prøve igen. Jeg kan prøve at vende denne her. Her står der lige med 8. Den passer sammen med 4 plus 4. Her var heldig. 4 plus 4. Den passer sammen med 8. Så det her det er et stik. Den tager man ud af spillet, og så må man prøve igen. En vigtig opmærksomhed for dig som lærer er at snakke med eleverne om facit af de her pluspar. Det er vigtigt, at eleverne opdager, at facit af et pluspar altid er et ligetal.